Ja. Jeg sidder jo lige her i. Jeg ved ikke, om man kan se. Det kan man måske nok. I Sønderborg. Efter lidt behandlinger på Fyn. Så det er jo det sønderjyske, det står for. Så her kan jeg godt lige holde. Jeg sagde at tale med en på Fyn. Om den femte dimension, og der er flere, der har spurgt til den femte dimension. Hvad er den femte dimension? Det er i hvert fald ikke den tredje. Det er heller ikke noget med vores, det man kalder almindelige tredimensionelle og vores føle, lugt og sans og alt det der at gøre. Det er en anden bevidsthed. Men det er også en fysisk ting. Jordens, hele vores, alt. Vi kender jo Maya-kalenderen som endte for, ja, 10 år siden var jo. Maya-kalenderen var jo, fordi den endte, det er jo ikke jordens undergang. Det var der jo så mange, der også fandt ud af. Maya-kalenderen endte, fordi det var en tid, jordens tid. Jorden har jo sin cyklus, og en af den jordens cykluser, det er jo den her godt 24.000 år, hvor jorden har sin wobbling. Og derfor har vi jo også rundgangen i stjernehimlen. Hvor er soljakken? Og den er jo de her godt 4.600, jeg kan ikke huske det nøjagtigt. Men når den er blevet rundt, og vi vil starte igen, så begynder der en nyt kalender for jorden. Og den påvirker jo også os andre til en anden dimension. Og ja, det fører nok for langt, men den der med, at jorden wobler, det er der ingen af de andre planeter, der gør. Og ja, det bliver en dyb forklaring, men det er en kæde med de andre planeter, og jorden hoppede over en gang og mistede den, det, de kalder den hellige energi, og derfor wobler den stadig. Og jeg tror på, der skal 7 gange til, før den kommer til at stå lige. Ja, så er det jo med at bo det rigtige sted, for ellers bliver det lidt koldt på polerne. Men der har jeg nu også boet mennesker før. Det er også en del med jordens energi at gøre. Den har jo også sit. Vi skal jo ikke glemme det her 100.000 år med jorden. Der går det op og bliver varmt lige pludselig. Og så falder det igen over de næste mange tusind. Eller ja, 1.000 år. 100.000. Og lige pludselig stiger den igen. Og det kan man jo se i en anden tid. Det er ingen hemmelighed. Men det er en del af det, jeg kalder den femte dimension. For det er en del af alt. Også vi andre. Og det er som om, at den her, jeg har egentlig glædet mig til den her inkarnation på jorden, fordi jeg vidste tidligere, at det her, det bliver nu, hvor det hele kommer til at rykke, og der bliver store forandringer. Og de store forandringer er jo på det åndelige plan, bevidsthed, realm, hvad kalder vi sådan noget, hvor mennesker finder ud af, at der er andet i verden her, end at ej, skidt og skrammel. Og vi ser jo tydeligt, hvordan det hele er ved at brænde sammen i tiden. Med statsledere og alt, der står for fald. Og de kæmper jo en fortvivlet kamp for at beholde deres magt. Og det er der jo egentlig mange, der gør. Der er jo sådan en eller anden tid, der har været med, hvor det ligesom om, det gælder om at eje mest muligt. Det er lige skrammel for mig at se. Og være noget. Jeg har altid haft store problemer med at se, at nogen er noget i forhold til andre. Fordi de har ravet en masse skrammel til sig, som jeg kalder det. Og magtsyge, som vi ser med de herskere, der er i verden. Det står helt klart for fald her i den femte dimension. Igen med mig selv, jeg fatter ikke sådan noget med at vinde. Jeg fatter ikke noget med fodbold og cykelløb og hvad folk ellers går op i. Vi skal vinde. Altså, det er mig fuldstændig uforståeligt, må jeg erkende. Jeg vil meget hellere, at alle andre har det godt.
og jeg kan hjælpe dem, så vi kunne få det bedre alle sammen. Fordi jeg er ikke noget som helst, har jeg en ganske klar følelse af. Jeg er bare en del af det hele. Og det er jo nok en anden størrelse. Og den femte dimension igen. For mig at se, der har det noget at gøre med at vide. Det er de fleste åbenbart ikke kan forstå i dag. Når jeg ser på andre mennesker for eksempel, hvis jeg vil, og ikke lukker af for det, så ved jeg faktisk mere eller mindre alt om dem. Og kigger jeg dybt ind, så ved jeg alt det, jeg har brug for, når jeg behandler dem. Det var grelt en overgang, når nogen ringede til mig. Jeg kunne slet ikke styre det. Jeg så jo direkte, som de sad i stolen. Jeg arbejder meget med remote viewing en gang. Og remote viewing, hvad skal vi kalde det på dansk? Se på afstand direkte, ikke også? Altså, det er jo den der med bare at kan se andre steder ud i verden. Men også ting, som er uforståelige for de fleste. Hvis jeg kigger på et træ eller et hus, så har den altså en energi, ligesom et menneske. Jeg ser energiformen omkring huset eller mennesket som en dis omkring det, som er energiformen, der gør, at det består. Men så er der også alle de andre energier, farver og vibrationer rundt omkring, følelser. Og det er jo det, som man kan kalde, hvad kalder man det? Aura, kalder nogen det, hvis jeg. Jeg ser det bare som energier omkring, når de har deres forskellige følelser. Altså, det ligger helt fast, at alt verdensrum og det hele, det hænger på følelser og kan ændres med følelser, hvis man kan styre dem. Og det er jo egentlig det, jeg arbejder med hver eneste dag. Hvis man kan styre sine følelser, så kan man styre næsten alt. Det er den femte dimension, som mange unge mennesker i dag, jeg er lige ved at sige, lider af i det her samfund, vi har. For mange fra min alder, og især opad i, der er født op i 60'erne, og ja, her længere op er, der er født rigtig mange i 70'erne. Jeg ser jo desværre frygtelig mange børn og unge, som slet ikke kan holde ud at være i det her samfund, for de har helt andre værdibegreber, ligesom mig selv. Og dermed er det jo vanskeligt at være i det her materialistiske, egoistiske helvede, jeg lige ved at sige. Det hedder sig jo, at der kommer en tredje verdenskrig, og efter den bliver der aldrig mere krig. Man kan jo forvente, eller jeg forventer i hvert fald, at på det tidspunkt, der er alle de her magtsyge mennesker væk, der har behov for at føre sig frem med magt og tvang over for andre. Jeg tror, det er det, der vælter, for man kan jo se ude i verden nu, at med herskerne, de kæmper jo en fortvivlet kamp rundt omkring efterhånden, fordi det hele er ved at vælte, de er ved at miste grebet. Jeg ser jo over i Armenien, folket der rejser i den grej mod styret, og det er ligegyldigt, om de er østlige eller vestlige orienteret over. De vil have styret vel, de vil have fred, de vil have en anden måde at leve på. I Canada er befolkningen oppe og demonstrerer helt vildt, for de vil ikke have dagen bestemmer over deres børn, og jeg kan blive ved. Det er ved at vælte overalt, ligesom jorden. Den ryster og rider sig jo i tiden, fordi vi er i en kæmpe forandring. Man kan vælge at følge med og lære, hvordan det er. Men de fleste mennesker fornemmer det nok ikke, for ja, de har travlt med alt muligt andet. Tjene penge til en, for mig at se, fuldstændig ligegyldig tilværelse, undskyld. Men de børn, jeg arbejder med, som vi kan kalde, det er jo det, man kalder stjernebørn, det er det, vi kalder indigobørn. Og indigobørn, det kommer jo af, at når jeg ser dem også, jeg ser det her indigofarve sker omkring dem. Det er børn af en anden vibration, det er børn af en ny tidsalder, og de ser det hele på en fuldstændig anderledes måde. De har alle de værdier, jeg lige snakker om nu, og alt det der med at eje noget og være noget, det ligger dem meget fjernt. Og dermed passer de jo ikke ind i systemet. Og så skal det åbenbart være min opgave at få de stakkels børn til at opføre sig, som systemet gerne vil have dem. For ellers så får vi jo de problemer, som der har været for mig og opad med mange. De er endt i narkomani, druk og elendighed, fordi de kan ikke være i det her system. Så det er før, det vælter, det bedre. Jeg har sagt i mange år, at jeg ser Europa i flammer. Og
Ifølge astrologien, så vælter det hele også lige nu. Det hele kommer frem. Løgn og spektakel, det hele skal vælte lige nu. Og vi kan også se, hvordan det begynder at komme frem. Både hvem, der har sprunget gasledningen, og i det hele taget laver spektakel alle steder, for at rave endnu mere til sig. Jeg tror, det er toppen. Det er ved at vælte det hele. Og jeg tror også, mange mennesker begynder at se, at der skal en ændring til. Jeg ved, når jeg har spurgt folk, de fleste kender jo egentlig følelsen, når de går ind i et fremmed hus. De mærker, når man går, det er jo ikke bare det med at se et andet hus indeni, hvordan er det indrettet, og hvordan lugter det her. Det er jo slet ikke det, det drejer sig om. Men jeg ved, efter jeg har spurgt rigtig mange, de ved, når de går ind i et hus, hvordan følelsen er i huset. Er det rart at være, kan vi egentlig bare sige, eller hvad? Og mange mærker det også for andre mennesker. Og det er jo en udvikling af at leve i den femte dimension. Og bare vide. Jeg ser egentlig ikke så meget på ting længere. Jeg ved bare. Så kan man grine af det eller lade være. Jeg holder for det mest med min mund. For det er vanskeligt at forklare. Jeg tror egentlig, det var begyndelsen til at forklare om den femte dimension. Jeg tror lige, jeg stopper herfra.